Så spørger journalisten, jamen okay, Mette Frederiksen, nu hvor de her ting er sket i Israel, så er der også nogle palæstinenske ofre, blandt andet... Var det ikke der, hvor hun sagde, hun skulle på toilettet? Nej. Nå, det er noget helt... What? What? Oh, sorry, bare fortsæt. Folk, der absolut skal holde deres kæft. What good, mamma lam? Bafanon. Bedøvende Habbe. Velkommen til Bedøvende Podcast. Lige præcis. I kan se to forskellige mennesker her. Mig kan I godt nok genkende. I kan også genkende dem. Men fra podcastverden, så er det BK. I kender mig. Men nu skal I blive vant til at se to andre ansigter. Forstår I, hvad jeg mener? I hvert fald, Shababs, folkens, jer alle sammen. Det er et nyt koncept, vi kører. Ny podcast. Nyt bedøvende podcast. Og det her, det bliver hissy. I har ikke set noget lignende før. Jeg har jo lavet, hvad for noget... Til alle dem af jer, der spørger, nu får I det at vide. Det er fortid. Det her, det er det nye. Forstår I mig? Kommer til at snakke om alt mellem himmel og jord. Okay, det er det nye. Så bare ikke tænk på den podcast mere. Yeah. Det her, det bedøvende podcast, bror man. Så til nye serier, det er BK, AK, JG. Og velkommen til det bedøvende podcast. Yes, let's get it, bro. Ja, man. I dag, vi har mange ting at snakke om. Ja, vi har. Vi har nogle fede emner, vi vil bringe op. Og... ja, skal vi bare starte fra starten af, du... Og dem af jer, der lytter med, bare lige længe jer tilbage og ja, find nogle popcorn, for det her, det bliver grovt, og I kommer til at hygge jer. Ja, I ved jo alle sammen, at vi, eller til jer, der kender os, vi laver TikTok alle sammen, og vi har så valgt at samle kræfterne for at lave et podcast, så I kan se en anden side fra os, ikke? Prøv lige at overveje. Tre bedøvende TikTokers laver en bedøvende podcast, bror man. Så er vi der, forstår I mig? Ja, det er det, man. Det er det, man. Altså, men jeg har også glædet mig, til det her lang tid, bro. Jeg har vel lavet det her lang tid, du ved. Siden jeg startede på TikTok, så har jeg tænkt, jeg skal lave et podcast på et eller andet tidspunkt. Det har været in the works, bro. Ja, det er det. Det tog sin tid, men... Du har allerede gjort din ting. Ja, ja. Nu skal du gøre din ting igen, forstår du, mig, bror man? Det er det, men den her gang, bro, skal du gøre det med os. Kom nu, drenge. Og skal det blive endnu bedre. Og folkens, det her, det er det very beginning, så dem af jer, der er her, I kan sige, at I har været fra starten. For det her, det kommer ikke kun til at lave den her, det kommer til at lave den her. Og jeg er confident, når jeg siger det. Men hey, nok om at snakke os selv op, okay? Vi skal nok vise jer med vores content. Så lad os bare komme i gang med, hvad vi skal i dag, bro. Men i dag, så skal vi snakke lidt om TikTok, vi skal snakke lidt om rap. Vi skal snakke lidt om nogle kriser, der er sket her. Vi basically, hvad der sker i verden. Ja, hvad der sker i verden, forstår jeg, mener. Og I ved jo, at jeg fortæller jer, at vi laver TikTok jo. Og her forleden, så var der en TikTok-pris. En Simba-pris. Et event, der hed Simba-prisen. Simba-prisen, bror. Ja, Simba-prisen. Simba-prisen, ja. Okay. Lad mig bare starte ud med at sige, Jazz og Mika, jeg har kæmpe... stort respekt for jer. Forstår jeg? Jeg har kæmpe stor respekt for jer. Men ærligt, ikke? Den der pris, bro. Eller jeres award show, whatever I kalder det, bro. Jeg føler lidt, at en smule useriøs. Og nu er jeg bundærlig. Fordi, bro, jeg skal lige så godt starte hårdt ud. I har en pris, der hedder Årets TikToker og alt muligt. Skal vi give dem kontekst? Lad os give dem kontekst. Ja. Okay, kig. De har lavet den her Simba-pris. Det er en pris til creators, generelt creators, lige meget på alle platforms. Jeg tror også folk, der har sådan der ændret lidt i verden, jeg ved det ikke. Jamen, de har både til creators og så forskellige kategorier inden for creators. Mm, så det er ikke bare, at ligesom at et emne, det kan også være gaming og makeup og jeg ved ikke, hvad basically, fanden det er. Basically, de rammer alle punkter, bro. Ja. Og du ved, der I ved, hvad vi laver, forstår jeg, mener? Vi laver short content på TikTok. Vi laver unik content på TikTok. Vi prøver i hvert fald at være unik. Ja. Hvis I er uenige, så kan I sige det i kommentarerne. Ja, det tror jeg ikke, men ja, vi prøver at være unikke, vi prøver at være sjove. Og jeg føler selv, vi på en eller anden måde rammer... Vi rammer mange views på en eller anden måde. Uden tvivl, du har 170.000 følgere, bror mand. Og du har 70.000 deromkring. Ja, deromkring. Lad mig bare prøve at gå ind og kigge her. Du ved, min seneste, du ved, 5 videoer, 80.000, 230.000, 90.000, 350.000 og 100.000. Det er langt, du ved, bro. Og du ved, jeg siger ikke så meget, jeg siger bare, at vi blev ikke nomineret. Vi blev ikke inviteret til eventet. Ved du hvad, jeg så på TikTok en, der har lavet en video til eventet, ikke? Ja. Eventet, ikke? Ikke for at være sådan der, og heller ikke for at trække det der kort, vel? Men det var kun hvide mennesker.
Nej, bro, du har fandt i noget. Bro, tro mig ikke. Og når jeg siger det du lige sagde. Vi trækker ikke det kort, forstår os ret. Men når der er hvide mennesker, der selv siger det, bro. Hvem er du til at sige, at der ikke er noget om snakken? Forstår I mig? Fordi, ved I hvad, jeg synes, det er sjovt? At se, Jazz og Mika, jeg siger det igen, bro. Jeg lover jer. I jeres content, I er bare... I har styr på, hvad I laver. Det er slet ikke med dem. Det er deres program, bror, man. For lad mig sige det sådan her. På et tidspunkt, så var der det der med, at man skulle... De sagde til folk på TikTok, I skal nominere. Ja, det er rigtigt. I skal nominere, bro. Jeg siger det, jeg så AK's navn, jeg så dit navn, jeg så så mange TikTokers navn, som jeg selv ser på TikTok. Men ingen af dem har været i nomineret. Hvordan kan det altså, være, bro? Ingen på os, forstår du, men der er mange andre udenfor, som ligner os, som der heller ikke er nomineret. For eksempel Dennis Gylsen, Håb. Det fatter jeg ikke. Jumper, forstår du, mener? Der er alt for gode creators, der ikke fik lov til at være en del af det der, forstår du, mener? Og de forbeholdte kun til sådan der... Altså, jeg så, hvem der var med. Det var dansere, der ikke har været i scenen i lang tid. De har lavet sådan... Altså, lad os lige være ærlige. TikTok er ikke længere dans. Det er ikke længere dans, i hvert fald. Bro, det var... Dengang der var musical, hvor man lavede lidt dans. Det er ikke det der mere, jo. Der er meget mere til den app der, forstår du? Altså, jeg ved ikke med jeres, ikke? Min TikTok, den er fyldt med sådan informativ content, det jeg ser på TikTok, forstår du, mener? Men informativ, forklare informativ. Informativ, så du ved, ting, der handler om, altså, for eksempel Palæstina og Israel, og du ved, ting, der bare generelt sker i den politiske verden, og så også, for eksempel, islam og religion og sådan nogle ting der. Nå, okay, så du så bruger... Noget, så noget, som der kan gavne mig, som jeg kan bruge, som jeg kan bruge i, for eksempel, diskussion og sådan nogle ting der. Okay, så du bruger TikTok mere eller mindre som en nyhedsstrøm? Eller du ved, sådan, det er der, du trækker den nyheder fra. Lige nu, så er det kun det, ja. Så det var mere det. Du er allerede inde på 40, mand. Det er sådan noget, min far bruger TikTok til, mand. Det er jo ikke, fordi det sådan er hele tiden. Det er bare lige nu, så er der meget, du ved, informativt. Nogle gange ikke, så bliver det bare spammet med det der. For eksempel den der nye trend, der er. Den der... water-ting. Make me swear. Make me hotter. Okay, vi skal lige lave en challenge. Er I klar på en challenge? Okay, vi skal se, hvem der er den bedste til at synge her. Du skal synge, Jokke, du skal synge Water Challenge, du starter. Okay? 1, 2, 3. Make me sweater. Og gør det ordentligt. Jeg kan ikke finde ud af at synge. Det er ordentligt, kom nu. Make me sweater. Make me harder. Hvordan I får mig til at synge? Jeg kan ikke synge. Kom, jeg har øvet mig lidt. Okay, Biggers tur. Make me sweat. Make me harder. Make me lose my breath. Make me water. Den er god, bro. Det var perfekt. Come on, bro. Er du klar? Kom min. Make me swear. Make me harder. Du skal også huske at ryste mig. Make me move. du var alt for god til at synge det der. Hvis jeg har lukket øjnene, det var som om hende der... Hvad var hende der? Tyler. Som om hun var... Ja, men se, altså. Okay, skriv i kommentarerne, hvem der var den bedste til at synge. Ja, gør det. Mm. Men i hvert fald, hvor kom I fra Simba? Det er bare et lille sidesvor, men Simba-prisen. Overordnet set, ikke? Jeg tror, du sagde noget med, hvad din TikTok, hvad den var baseret på. Ja, men det er, at TikTok er ikke længere en danseplatform. Ja, det er det, vi prøver at sige. Og ligesom, jeg kan tage mig selv. Jeg laver videoer på TikTok, hvor jeg snakker om ting, der er værd at snakke om, som utroskab. AK laver ting, hvor man kan relatere til, og han nogle gange tager han også ting op. Sammen med AJK, vi alle sammen laver nogenlunde det samme. Mm. Og vi føler selv, at vi er en del af dansk TikTok, forstår I mig? Så ligesom ikke at blive nomineret, ikke? Det er næsten at spytte på os, bro. Yeah. Ja, men også dem, vi sådan, du ved, har en relation til at sådan, snakke med, og som vi også selv ser, de er heller ikke blevet nomineret. Men jeg tror bare, der er en hel side af TikTok, som de ikke har fået med. Bro, de har ikke taget forsiden med. Ikke for at lyde arrogant, bro. De har ikke taget forsiden med. Ja, men de har taget... Hvis du kigger på det, ikke? Lad os lige være ærlige. Det er den mindst kontroversielle side, de har taget med. Det er den side, som der passer til alle agendas. Alle, du ved. Okay. Ja. Se. Det, der han siger lige nu, ikke? Der er en lille fugl, der har sunget om, at de har taget alle dem, der er family-friendly og ikke kontroversielle. Yeah. Jeg siger nogle ting, hvor der er nogen, der kan blive stødt, fordi, bro, jeg er bedøvende. Det her bedøvende podcast. Yeah. Det er faktisk en af de grunde til, vi laver det her, bro. Forstår du? Vi er os selv. Men bro, det er det, jeg tror, nogle af dem ikke kan lide, bro. Forstår du, hvad jeg mener? Fordi, det er ikke, fordi vi skal takke det der kort, som AK sagde før. Mm. Men brother, jeg kan ikke se nogen, der er bare lidt farve i huden, you know what I'm saying? Og mig, jeg er ikke sådan, at jeg skal sidde og sige racist.
Men der, jeg føler lidt, der er lidt om snakken, og jeg siger ikke, dem, der er nomineret, er ikke nogen, man kender. Men bror, man, det er lige før, bro. Yeah. Altså, der var meget, lad mig være ærlig at sige, der var meget få mennesker, som var nomineret, som jeg kendte. Altså, eller mange få. Altså, jo, hvem er det, Danes kæreste? Ja, Anne. Anne, hun fortjener det, bro. Ja. Hun er en af dem, som jeg kender, du ved. Yeah. Og som jeg har set på min For You-page og set videoer, så jeg ved godt, altså, jeg kan godt danne sig et billede af, hvorfor hun er der. Ja, ja. Og det samme med Dane, men de andre, det er ikke nogen, jeg rigtig sådan kender eller har set på min For You-page før. Mm. Men jeg tror også, hun er en af dem, en af de få, som der er jo skits, som hvor man kan se, at det ligger naturligt. Hun er talentfuld. Der er nogen, hvor de laver skits, og så er du sådan... Godt se, det bruger for hårdt, ikke? Bro, du er ikke god. Ligesom, du er ikke god nok. Du er ikke god nok, bro. Bare hold dig til det der get ready, min. Ja, præcis. Der er fat i noget der. Og, men se, nu snakker vi om TikTok, bro, ikke? Men ærligt, ikke? Så hele den her Simba-pris er ikke godt nok lavet, fordi... Hvordan kan du komme og sige til mig, den her YouTube, årets YouTuber eller whatever, jeg kan ikke huske helt. Yeah. Alexander Husum. Manden har næsten 500.000... Er det ikke blevet? Very good. Det er det, jeg skal til at sige. Manden har næsten 500.000 subscribers. Lad os sjov med mig, det er Danmark, bro. What? Han er ikke nomineret som årets YouTuber. Hvad mener I? What the hell, man? I kan godt se, hvad jeg mener, that's ikke? That's crazy. That's crazy. Så bro, så der er et eller andet, der er nogen, der har siddet og... kigget på papir og taget nogen fra, og kun tage dem fra, de mener. Forstår du, mener? Det er ikke folket. Jeg kan sige det med sikkerhed. Det er ikke folket selv, der har valgt. Forstår jeg mig? Det er crazy. Nu har vi snakket om TikTok så meget. Har I set ham, den nye TikTok-anmelder? Hvem? Ham der har, du ved, rated Casey's album. Nå, Second the Record Straight. Der har den skaldet. Ja. Jeg synes, han er så sjov. Og han kommenterede på Casey's album, og Casey, han blev... Jeg ved ikke, Casey, brother. Ja, altså, det var ikke et godt forsvar. Det var ikke godt forsvar. Ja, det synes jeg ikke. Altså, jeg kan godt lide Casey, ikke? Men Casey, bro, du er min brother. Men jeg ved det ikke, bro. Altså, han skal bare lade ham være. Casey er Casey. Alle ved, hvem han er. Og hans musik, folk lover det. Men lige ham her kunne ikke lide det. Jeg føler sådan... Jeg ved det ikke, bro. Men det blev lidt sådan... Det blev meget joket med. Og Casey fik ondt og sådan noget. Men jeg tænkte, damn, bro. Jamen, jeg hørte, hvad han sagde. Kender I... Han sagde, der nakker hans stil fra en eller anden. Anthony... jeg tror, han hedder Fantano. Det er ham, det er også ham, han er musikanmelder, sådan der, jeg tror han fra USA. Nå, det er ham Drake Dissel. Ja, præcis, det var sjovt, det var sjovt. Men det er så sjovt, at det blev recreated, bare med Casey. Han ikke også fået dreads nu, Casey? Eller kun Drake? Bro, han har også haft dreads, ja. Bro, han skifter sit hår helt til, nogle gange har han kort hår, nogle gange har han dreads. Det klæder ham. Men det er bare, det er faktisk en TikTok, jeg godt kan lide, du ved. Jeg synes, han er anderledes, og du ved. Til det med Simba-prisen, du ved. Der, man kan høre sig sådan nogle der specielle TikTokers med, du ved, han kommer med en helt anden ting, som andre i Danmark ikke har gjort, forstår du? Så du ved... Ui, en rigtig god ting med Simba-prisen, lige før at vi hopper videre til noget andet. Jeg har fået at vide, at det ikke er... Nej, vi sagde jo, at det ikke er folk, der har valgt det. Det er en jury. Det vil sige et management, ligesom vi har. Mm. Du er en agent, eller du har en management. Det er nogen, der sådan har valgt, forstår du? Ja. Så det vil sige, at basically er det... De hvis du er med i en management, så er du også blevet nomineret. Alle dem, der var med i det der management, forstår du? Det er en jury, hedder det. Jeg ved ikke, hvad det hedder. Jeg kan ikke huske helt præcis, hvilken management, men alle dem, der er med i sådan 2-3 management, der var med til at vælge, de nominerede, er blevet nomineret, forstår du? Ja, derfor, jeg ikke for at svine andre influencers til, men alle dem af jer, der gør det, og har været med, hey, tillykke, bro, jeg har gjort noget, forstår du? Ja, dem, der nominerede det, de har ikke gjort noget galt. De har ikke gjort noget galt. Slet ikke på nogen måde. De har ikke gjort noget galt. Altså, de prøver bare at være sig selv, jo. Ja, ja, det er det. Altså. Præcis, men Men hey, ikke for at snakke mere om det her, men ja, vi føler bare, at Simba-prisen, I kunne godt have gjort det bedre. Der er så mange mennesker, der ikke er blevet respekteret nok. Fordi når du ikke bliver nomineret, ikke engang inviteret, så er det ligesom at sige, jamen, du er ikke god nok, eller du er ikke en del af det her. Selvom vi er jo. Ja, det er anerkendelsen, men det... Det er anerkendelsen. Det er som om, vi sidder i den blinde vinkel af dansk TikTok. Præcis, som om, altså, vi slet ikke nævnt noget som helst. Og jeg har set kommentarer, hvor folk skriver, hvorfor han ikke nomineret, hvorfor han... Forstår du? Så it is what it is, bro. Men nok om Simba-prisen, bro. Vi har brokket os nok, forstår I mig? Det. Men når vi så snakker om, hvad der egentlig sker i Danmark. For hardt. Du ved ikke, hvor er for hardt. Hvor er for hardt. Er der nogen, der kan give mig sådan et godt, du ved? Lad mig sige det sådan her, bro. Der er kommet noget ud med, at der er en eller anden person, der hedder Fahad, som har haft en eller anden affære med politiet. Forstår I mig? Noget med, at han har stukket af fra dem og whatever, bro. Yeah. Jeg kan ikke 100% konteksten, fordi det er kun ham, der 100% ved, hvad der sker. Yeah. Så lige pludselig er der kommet snak om ham,
og han er forsvundet i lang tid. Forstår I mig? Forældrene har ikke vidst, hvor han var. Men politiet mener, at han er i gode hænder. Men så vil de sige, at de godt ved, hvor han er, men de vil ikke. Forstår du? Jeg det hørt, giver ikke mening, bro. Jeg har hørt noget med, at politiet har chikaneret. Ja, præcis. Det skulle jeg komme ind på. Ja. Og så har jeg også set den der video, som politiet lavede, hvor man gik, hvor der var ham den der... Den der en times dokumentar, ikke? Jeg snakker om en TikTok. Nå, okay. Hvad var det, der lavede den? Det var Vestlands politi, tror det var. Eller det var i hvert fald politiet, der lavede på deres officielle TikTok. Er politiet på TikTok? Nå, dem, der står og danser. Ja, lige præcis. Lige præcis. De står og danser, jeg ved ikke hvad. Så lige pludselig går du ind i kommentarfeltet. Hvor er Farhad? Hvor er Farhad? I stedet for stort dans, hvor er Farhad? Find Farhad. Men hvordan kom hele det her Farhad op? Han har været væk længe, jo. Det er noget, han boede i Vejle, ikke? Jo. Og han er flygtning. Ja, syrisk. Ja. Syrisk flygtning. Ja. Kurdisk, tror jeg også, eller sådan noget, hvis jeg ikke husker forkert. Altså, så vidt jeg har læst på fremtiden, så var det syrisk i hvert fald. Han har haft en problem med en familie. Ham og hans familie har haft et problem med politiet, hvor de har chikaneret dem. Nå, politiet var altid på dem, lige meget hvor de var henne. Præcis. Ja, ja, de var ligesom, de monede til dem. De var altid efter dem. Det er crazy, det der. Ja, ja. Men det er det der med, at der har været så meget backlash på politiet, og folk har bare svinet. Og var det ikke den største demonstration i Danmark, der var sket, eller sådan noget? Jo, der skulle være en demonstration, og det her det er rigtig sjovt for politiet, ikke? Ikke for svinden til, bro, respekt for jeres arbejde, men nogle af jer, I er rigtig snus, jeg skulle lige til at sige noget crazy, bro, ikke? Men der skulle være demonstration i København, Vejle og Aarhus, tror jeg. Mm. Ja, tre kæmpe byer. Bro, dagen før demonstrationen skulle finde sted, så politiet kommer med en update, jamen, vi har set ham i Tyskland, han har det godt af dit dat, for de vidste, lægger de den... Får den her demonstration lov til at komme ud, så er de basically færdige. Ja, politiet aldrig troværdige. Jeg tror mange, da de så billedet komme ud, ikke? Dagen før, eller hvor mange... var det to dage før, eller en dag før? Dagen før. Så var der mange, der godt forstod, hvad der skete her. Okay, det er politiet, der prøver at... dæmpe situationen. Og nu har jeg hørt reportage om, at han var i Tyskland, og nu er han i Athen. Ja, lige præcis. Han er i Athen. Hvad er det for noget, bro? Sammen med hans onkel eller sådan noget. Ja, lige præcis. Ja, det er så skørt. Bro, det er virkelig skørt. At this point føler jeg bare, at politiet de prøver at gøre situationen bedre for sig selv og sidde og lyve, bro. Fordi, bro, lad mig lige sige noget. Hvis han stak af for politiet i Vejle, hvordan havner han i Tyskland? Hvorfor ville du stikke af til Tyskland? Det giver ikke mening, jo. Forstår du? Så, bro, jeg føler... Måske lige... for visa. For viser. Yeah. Men bro, kan du løbe fra Vejle til Tyskland? det kan godt være, at grænsen er hernede, bro, ikke? Men der er stadig noget at løbe. Jamen, det giver jo heller ikke mening, fordi i sidste ende, han er flygtning. Så altså, det er jo ikke fordi, at han kender Danmark ud og ind. Det er jo ikke fordi, han ved, okay, jeg skal tage det her regionale tog, og så kommer jeg til Hamburg derfra. Altså, ja, det er præcis. Men hvad hvis det er politiet, der har jaget ham ud af landet? Jamen, det tror jeg faktisk, det er. Der har du fat i noget, ved du hvorfor? De mistede ham jo ved en skov. Altså, de jagede ham ind i en skov, og så derfra havde de så... Du ved, lost sight of him. Og så gik det et helt år. Halvandet år. Er det ikke to år, hvor der ingen, der har hørt om Farhad? Nej, det er løgn, det der. Det tror jeg ikke på. Så ikke det der billede, der blev released? Jeg har godt set billedet, han har fået slik og sådan noget. Det ligner ham, ikke? Det ligner ham. Men han er også det samme. Ja, det der. Samme ar lige ved læben. Præcis. Okay. Men ved I, hvad der ikke giver mening for mig? Hvis Farhad havde problemer med politiet, hvorfor har hans forældre ikke hørt fra ham? Jeg tror, at politiet har gjort et eller andet, taget al kontakt fra ham og sådan noget, så han ikke kan kontakte sine forældre. Fordi bro, hvis du stikker af for politiet, fordi du har problemer med dem. Hele hans familie. Det er ikke kun ham, jo. Hele hans familie har problemer med politiet. Var det ikke sådan noget? Jo. Hele familien blev chikaneret af politiet. Mm. Og så løb det så op. Det er fordi, det er jo kommet af kølvandet på den der dokumentar, som det er udgave. Ja. Og derfor er det først et halvandet år efter, folk har ligesom åbnet øjnene op for den her sag. Det er fordi, at dokumentarerne kom her for maks en måned siden. Ja. Måske mindre. Og så efter det, så har folk ligesom fået øjnene op for, at hvordan politiet har behandlet, fordi familien har også været kloge og samlet beviser mod politiet. Ja, det der videoklip, I sagde, det er fordi, der er en times dokumentar til dem af jer, der ikke ved det, om hele den her sag, og det her er basically førstehåndskilder, altså beviser, fordi det er ting, familien sender filmet. Og politiet har jo ikke vidst det jo. Jeg kan jo tage min telefon og sådan her, mens politiet snakker til mig. Jeg har hørt, det er en meget, meget dyb kommentar. Dokumentar. Ja. Det er meget... Jeg har set videoer med det på TikTok, hvor folk siger, at politiet er korrupt og alt muligt. Har du set den? Altså, personligt så har jeg ikke set dokumentaren, men det er fordi, jeg sådan personligt, nu kan det godt være, at det lyder lidt ignorant, men altså, hvis jeg ser sådan noget, så bliver jeg virkelig sur. Ja, det er sjovt, at der er rigtig mange, der er virkelig blevet sådan der sure over politiet på grund af den her dokumentar. Ja. Men tilbage til det, jeg siger, eller det, jeg sagde. Bro, hvorfor har hans forældre ikke hørt fra ham? Hvorfor skulle han selv i hans velvidende alder, når han ikke har noget med sine forældre, sådan der dårlige ting?
Og nu ved jeg ikke 100%, men det går ud fra, at det var politiet, der var problemet. Ja. Hvorfor har han ikke taget kontakt til dem? Kunne det være, at de har troet ham med, at hvis han kontaktede sin familie? Politiet har været, det er politiet, bror man. Ja. Altså, der er 100% der noget, der foregår, som vi stadig ikke ved noget om. Ja, 100%. Selv med dokumentaren, så er der stadig ikke nogen ting, politiet holder for sig selv. Præcis, fordi der er nogle ting i dokumentaren, hvor politiet siger, at det her, de gider de ikke udtale sig om. Okay, så der er noget bag kulisserne. Så der er noget, der bliver skjult. 100% bror, mand. Ja, det her giver ikke en skid mening. Kan I få det til at give mening, hvis I lægger det flat ud på et bord? Manden bliver jagtet af politiet, og lige pludselig så havner han i Berlin. Eller det er crazy. Og så nu siger du, han er i Aten. Hvad er det for noget? Ja. Altså, det er virkelig, det er bare absurd på alle fronter, fordi altså, normalt politiet i Danmark, altså, de er jo meget effektive. Mm-hmm. De får, altså, det er sjældent, du hører en sag, som politiet ikke får opklaret. Mm-hmm. Udover for eksempel noget som Emilie Meng. Men for eksempel, altså her for nylig, hvem var det, der blev bortført? I Jylland var der jo en, der havde drukket, kom hjem fra en bytur, som blev kidnappet og bortført, og så slået ihjel. Yeah. Og nej, undskyld, hende den unge pige, der blev kidnappet, som også er Emilie Mengs morter. Han blev fundet virkelig hurtigt. Har du kørt hende, Filippa? 13-årige Filippa. Ja, lige præcis. Hende der pigen, der blev voldtaget. Altså, han kidnappede, bro, hun var ude, hun var på vej på arbejde, noget med omdele, eller så jeg kan ikke huske det. Men, og så fandt man ud af, at hende pigen, eller ham mand, der voldtog hende der Filippa, altså, basically, hvad hedder sådan noget, bro? Hvad hedder det der ord? Sexual harassment. Seksuel krænkelse. Det ord, jeg lødte. Forstår du? Det var den samme person, fordi der har gjort det med Emilie Meng, fordi man fandt ud af, det var den samme bil, alt muligt, alting er det. Der var mange beviser, der man kan sige, gentog sig selv. Præcis. Som gjorde, at det var den gerningsmand. Men altså, normalt, når politiet er så effektiv, så lige pludselig, så smider de bare bolden her. Altså, det giver ingen mening. Altså. Ja. Okay, men i forhold til Farhat, hvor tror I, Farhat er nu så? Bro, du sagde, han var i Aten jo. Jamen, nu har vi snakket om, at det måske muligvis ikke er rigtigt, og de bare siger skal noget. Skal være ærlig, bror man ikke? Hvor tror du, Farhat faktisk er nu? Ja, Farhat, og nu forstår mig ret, bro, det er, hvad jeg tænker. Det er ikke, fordi jeg ved noget som helst. Vi tager udgangspunkt i, hvad man kan se, og hvad vi selv tror. Jeg tror, han er et sted. Jeg håber, han er i live, bro. Der er nogen, der siger, han ikke er i live. Men jeg tror, han er et sted, hvor han har intet at skulle sige. Han har ikke adgang til noget som helst, og at basically alt bliver gjort for ham. Så er han i fængsel? Ikke fængsel, men han er taget. Ja, måske fængsel, bro. Fordi, bro, hvordan er han ikke selv kommet frem, jo? Tror du, han er blevet kidnappet og lagt i fængsel? Ja. Eller tror du, han er blevet kidnappet af en eller anden kælder? Det kan godt være, bro. Det kan godt være, for det... Hvad tror du? Jeg ved det ikke, altså... Jeg tror, at politiet har ham under et vågent øje, i hvert fald, hvor end han er. Altså, først var det Tyskland, så er det Athen. Det kan godt være, hvad kan man gøre for at pisse politiet af så meget? Det er jo det, der ikke giver mening. Hvad kan du gøre? Altså, der er folk, der... Altså, folk, der sådan er oprigtigt kriminelle, det er ikke engang sådan med dem, vel? Er det det? Det altså... Men jeg har aldrig forstået politiet som nogensinde på nogen måde. Fordi politiet, hver gang jeg møder en politimand, han er altid sur. Ja, det er altid. Faktisk ret nok. Men de skal også være... De skal virke sådan hårde, så du tager dem seriøst. De skal også være en autoritet. Bro, kom nu lidt. Hvis jeg var som politimand, gik op til dit vindue og skal til at give dig en bøde, og jeg var sådan, skatterbror, mand. Så ville du være sådan der, bror, mand, jeg kan lige trække den over. Vise, hvem der er autoritet. Ja, men hvor hård skal du være? Jeg har prøvet at smile og sige hej til politimænd. De kigger bare sådan der på en, bro. Men jeg skal ikke lyve. Jeg har hørt mange sammenligninger med USA og sådan der. USA's politi og sådan noget. Altså USA's politi og dansk politi. Ja, det er crazy, bro. Det er en helt anden kaliber dernede, bro. Basically, sådan ikke som mig, nu er jeg mørk. Ja, hvis jeg bare bro, går forbi dem med en hætte, jeg bliver blaffet, bror. Det kan vi ikke sammenligne. Men i hvert fald, det er mysterien, bro. Hvor er Farhat, bror, mand? Ja, det er det. Og hele Danmark er på den, men jeg føler lidt, det dalet nu. Fordi at de har jo lagt det billede med, at han har søgt asyl i Tyskland. Og det der billede med, at han har fået skæg og sådan noget. Forstår du mig? Så, det er skørt, bro. Ja, det er vildt, men det er også det der med, er der overhovedet kilder på, at billedet kommer fra Tyskland? Ja, det er det. Det er det, altså sådan, et billede kan bare være sådan, random. Men hvad er strategien bag, at politiet lige pludselig offentliggør det nu? Hvad er det for noget? I don't know, man. Det giver jo ikke mening. Know, man. Jamen, det er crazy. Altså, hele sagen giver bare ikke mening. Halvandet år hører man ikke noget, lige pludselig på en uge eller to efter dokumentaren kom ud, ja, vi har fundet Farhat. Ja. Altså, det er så crazy. Det er så underligt. Altså, det giver bare... Altså,
Jeg ved ikke, altså nu føler bare, vi gentager os selv, men altså... Nej, men en ting, vi kan sige så... med 100% af den her situation, politiet, ikke? Der er ikke nogen, der kan komme og sige, at de ikke er korrupt, nogen af dem, bro. Jeg siger ikke alle politimænd, men det her lige her, ikke? De fremstår som om, at de har noget om bag kulisserne, som vi ikke ved. Altså, Vejles politi her, som er... Altså, det er jo dem, der er, man sige, stor fokus. Altså, de har fejlet på alle fronter. 100%. Alle fronter. I er et autoritet, der er der for at beskytte mennesker, for at, man kan sige, beskytte det lokalsamfundet i Vejle. Og altså, på trods af, at du ikke beskytter dem, så terroriserer du en familie. Ja. Så altså, der har Vejles politi, de har fuldstændig fejlet. Altså, jeg er taknemmelig over, at jeg ikke bor i Vejle. Endnu en grund. Hvad er der egentlig i Vejle? Hvad er der i Vejle? Hvad er Vejle? Er ikke bare en by i Jylland? Er det ikke sådan noget? Så snart altså, jeg hører ordet Jylland, ikke? Jeg tænker, vi ses. Jamaica, han er derfra. Er det ikke derfra? Jo, det er Jamaica er derfra. Okay. Skud til Jamaica, mand. Sindssyg rapper, mand. Men de har, er det ikke noget med, de har den længste gågade også? Bro, det ved jeg ikke, jeg skider mig. Ja, jeg har slet ikke styr på Jylland. Jeg har lige været i Aarhus, og så har jeg været lidt i Esbjerg. Bro, det, Jylland er ikke mig, forstår jeg. Jeg troede engang, at Aalborg og Aarhus, deres pladser var omvendt. Så jeg tror Aarhus var den øverste. Ja, jeg tror faktisk også, der er strået. Det siger bare, hvor meget vi er interesseret for Jylland, ikke? Det, og det værste er, det er den største del i Danmark. Altså, Jylland fylder mere end Sjælland, og vi ved ikke noget så meget om det. Men der sker mere her, end der gør det her. Det er fordi, vi er arrogante. Vi er arrogante her, det er derfor. Bro, det her ting, der sker. Vi er arrogante. Ved du, hvad de kalder os? De kalder os Djævleøen. Hvorfor vi djævler? Jamen, men også København er meget, meget arrogante. Vi tror, alt handler om os. Jamen, det er også rigtigt. Det er rigtigt. Det er rigtigt. Vi er fra Vestegn. Vi er fra Vestegn, det er rigtigt. Bare når en person fra Vestegn kommer ind i København, allerede der, det er et kulturschok. Ja, fuldstændig. Men det er også, altså, nu for at ændre København, ikke? København er det shit. Hvad? Ja, det er det. Det er her, tingene sker jo. Du kan se, okay, ikke for ligesom at bare basere på det, men de fleste influencers, rappers, de alle sammen er her. Det er lige Jamaica, der er dernede, forstår du, og måske ham fra syd og sådan noget. Men alle sammen er her, bro. Koncerter for mest det her. Også, Aarhus også. Aarhus. Også Aarhus, ja. Aarhus, det er faktisk også en by, der er sat på kortet, sådan et Danmark. Ting. Nå, Aalborg er også en varm by. Er det? Kun når der kan. Prøv at høre navnet Aalborg, bro. Hvem har fundet på navnet Aalborg? Åh, Allah. Så navnet København værd jo. Køb en havn. Jamen, det er fordi en havn, hvor man kan købe ting jo. Ja, men stadigvæk. Har du tænkt over det? Ja, nej, det har jeg ikke tænkt over. Men nu ved I det. Tænker du sådan noget? Ja, bro, det gør. Jeg har tænkt over det før, tro mig. Nej, men, altså, jeg fik det videre en lærer. Fordi i færdig tiden, så kunne man købe ting på en havn, så det køb en havn. Det giver sig selv. Ja. Har du aldrig tænkt over det? Bro, nogle gange, du skal tænke. Jeg håber ikke, I siger det der på en date eller sådan noget. Nej. Så går hun, bror. Bror, når siger, bare tage regninger. Sådan noget der. Men de siger, hvad for noget? Prøv at imagine, men på en date, så siger du ikke sådan nogle skøre ting, bro. Umuligt. Der er gennem ting. Men ey. Lyver I på dates? Hvad? Bror, jeg tager ikke på date. Den sidste date, jeg var på, jeg efterlod hende på en mark, bror. Hvad? Jeg efterlod hende på en mark, man. Hvor er du kold? Ja, bro. Har du ikke set den TikTok? Bro, hun var den største gode digger. Det er rigtigt. Det var, hun dissede din bil, man. Ja, hun dissede min bil og sagde... Hvor end du er nu? Vi sagde med dig, man. Det værste er, hun er stadig i mine DM's, bro. Jeg blokerede hende, og så lavede hun... Hvad skrev hun til dig? Hvad? Hvad skrev hun til dig? Ej, det var jeg slet ikke sådan, blab. Hun så videoen. Hun lavede det, hun likede din story. Præcis, bro. Det var sådan noget der, men... Hun likede lige din story, marinerede den en dag, og så kom hun tilbage fra den dag, og så kom til dig. Ja, det var sådan noget. Men folkens, ikke for at skal snakke helt sydlands, men i hvert fald, hvor er far Hart? Det er det store spørgsmål. De siger, han er i Tyskland. Nogen siger i Athen. We don't know. Jeg håber bare for hans familie og os alle sammen, der bekymrer os, at man bliver fundet, og retfærdighed. Altså, justice will be served, især for politiet, bro. Yeah. At de skal ikke slippe afsted med det fisk, de har gang i, bro. Slet, hvis de virkelig står bag det der med, at han er forsvundet og har ingen kontakt til noget som helst, så skal de også straffes. Yeah. Det kan godt være, at de er en ordensmagt, der skal sådan ligesom er her for os, men de skal også opføre sig ordentligt, bro. De skal ikke have den der ret til at gøre, hvad de gør, jo. Så er jeg, hvad jeg mener? Ja. Yeah. Men der er også en anden ting, der fylder rigtig meget i medierne lige nu. Ja, der er en rent, der er en kæmpe ting, og jeg ved, hvad du skal sige, bro. Den fylder. Palæstina, Israel. Og du var faktisk ved at blive cancelled her forleden. Ja. Du har en lille historie til os. Ja, det nu når vi er inde på Palæstina og Israel, folkens. Der var på et tidspunkt, hvor jeg lavede live. Og det fylder rigtig meget i hele verden, basically. Mette Frederiksen, hun også kom med nogle udtalelser, hun støtter Israel. Og det kan jeg love jer for, hun fik backlash på. Selv rapper skrev, at hun, at hun var helt væk. Ja, det er crazy. Og sådan noget. Ja, altså hvis du ser kommentarfeltet, ikke? Det er crazy. Noget klogskab og... Ja, Ice Kid også skrev når Ice Kid kom efter dig politisk, så er du færdig. Ja, så er jeg færdig, bro. Det er crazy, det der. Men alt i alt, så lavede jeg en live med nogen
på et tidspunkt sammen med Kisoen, og jeg er dem af jer, I ved, hvordan Kisoen er blevet kontroversiel, mand. Han siger lige præcis det, der kommer fra baghovedet. Han tænker ikke, forstår du? Han siger, han er ham. Men i hvert fald, jeg lavede en live, så... Han har en loading time på 1. Ja. Det er faktisk, du har faktisk... Bro, han loader 1 sekund, så siger han, så siger han bare, han siger, og han mener det også. Men i hvert fald, så kommentarfeltet, det var jo fyldt med det, der faktisk sker lige nu. Palæstina eller Israel? Palæstina eller Israel? Og folk vil gerne høre det, de gerne vil høre. Ellers så er du bare, så er du ikke noget værd, bro. Yeah, så det, jeg gjorde, fordi at jeg har holdninger, bro. Og jeg har holdninger, jeg står ved. Yeah. Jeg sagde, jeg går ikke ind for krig. Jeg går ikke ind for krig. Mm. Om så det er Palæstina eller Israel, der bliver slået ihjel, forstår du? Intet af det går jeg ind for. Jeg vil bare have, alle sammen kan ligesom være gode med hinanden. Yeah, det var det eneste, jeg sagde på mig. Jeg hverken sagde, at jeg støtter Israel eller Palæstina. Selvfølgelig, det der sker med Palæstina, det er fucked up, bro. Slår børn ihjel og alt det der. Uskyldigt. Yeah, det er fucked up. Det synes jeg, Israel, det synes jeg ikke er godt, det de gør. Selvfølgelig. Yeah. Men bro, for mig, om det så er dem, eller dem, der bliver slået ihjel. Jeg synes, at ingen af dem skal blive slået ihjel, for vi er mennesker. Det var det eneste, jeg sagde, og alle, jeg var... Jeg tror, det der er problemet, er, at Palæstina har ikke haft en media coverage, som det skulle have. Mm-hmm. Og det der så sker er, at Israel bliver angrebet af Hamas. Mm. Efter så lang tid. Ja, og så er der lige pludselig rigtig meget fokus på, at Palæstina har angrebet Israel. Yeah. Ja, men selvom Israel har angrebet Palæstina. Og det her, hvor palæstinenser og den muslimske verden er blevet rigtig sure, fordi hvor var den energi, det var, at Palæstina er blevet angrebet de sidste 70 år? Det er derfor, jeg tror, at folk er blevet sure over, at du ikke var sådan, okay, hvorfor er du bare pro-Palæstina? Fordi det er os, der bliver occupied. Ja, det er os, der bliver, det er os, der bliver... Forfuldt. Ja, forfuldt, præcis. Overtaget. Det er os, der bliver overtaget. Ja, lige præcis. Så kan du ikke stå og sige, at Israel, det er ikke fair for Israel, det er ikke fair for Palæstina. Forstår du, hvad jeg mener? Jeg ved, det tror jeg, tror, det er derfor. Jeg kan godt forstå, hvorfor du siger, at du ikke vil være i krig. Det kan også, jeg er også enig. Ja. Forstår du, mener? Jeg tror bare, det er palæstinenserne, der har brug for at... og sådan, de bruger for, at folk støtter dem. De vil gerne have bekræftelsen på, at du er med Palæstina og mod Israel. Ja, det var bare den bekræftelse, de ville have. Jeg godt følte det. Men jeg sagde det på baggrund af min religion også, fordi religion, den siger, at der er ikke nogen, der skal slå ihjel. Yeah. Uanset hvad. Det var det, jeg tog udgangspunkt i. Forstår du? Rigtigt. Men jeg føler bare, dem og jer, der også siger det for chatten, bro, I var lidt for hårde, bro. Jeg sagde jo ikke noget som dårligt. Og det... Jeg blev svinet til på groveste. Jeg har aldrig oplevet sådan noget, bro. Altså, det var fuldstændig, det var crazy. Også jeans. Jeans var også derinde. Der sad hvad sagde jeans? Jeans? Okay, Jeans, hans var lidt mere på tværs. Han sagde, at det var Israel, der var der først og alt muligt. Den dag, den var ikke god. Han blev endnu mere åbnet, end jeg gjorde, kan man sige. Ikke? Okay, til jer derude, ret mig, hvis jeg er forkert. Jeg er ikke... Du er ikke specialist. Jeg prøver ikke at lære noget. Men som jeg forstod, det var, at landet, det var forbehold for israelitterne. Israelit, det hedder israelitterne. For mange år siden, rigtig mange år siden. Før vi overhovedet var her, bror. Men så er det, så senere han blev til Palæstina, og så for 70 år siden, 1945, mens der var Palæstina, så er det så blevet givet væk til jøderne. Ja, til hvor det så har gjort det til Israel. Og jøderne, det blev givet væk af den britiske government. Mm-hmm. Og britterne, de er et stort problem, de er på. Ved du hvorfor? Britterne og det USA. Ja. De to. De er så stort problem. Det er også dem, der havde det der slave ting tilbage i mine forfædre og sådan noget. Det var også britterne. Forstår du? Yeah. Britterne. Men der er ikke så meget opmærksomhed om, hvad britterne har gjort i fortiden, bro. Har I lagt mærke til det? Blev Afghanistan koloniseret af englænderne? Nej, det var det eneste Irak. Land. De gjorde Irak. Det var ikke Irak. Hvad gjorde jeg? Altså hele Afrika, det var også britterne, bro. Men der er også fransk. Jeg er fransk. Jeg er fransk. Primært britterne, fordi der er mange lande, for eksempel Ghana, er en engelsktalende koloni dernede, ikke? De snakker engelsk og ghanesisk, men det er engelsk, som der ligesom er... Yeah. Så engelsk er også et modersmål i Ghana? Lige præcis, bro. Ja, okay, så er det ikke, britisk koloni. Det er ikke engelsk i Irak, men det er sådan der, der er engelsk ord. Ja, der er engelsk ord. Og du kan godt mærke, at der er, at du kan godt mærke en lille smule, at du ved, England har været der før. Du kan virkelig mærke det på et land som Indien. Mm. Ja, 100%. Indien er virkelig, du ved, præget af, hvad kan man sige, at britterne har været der. Ja, ja. Og der er også mange indere dernede, som, altså, hvor at for eksempel, så er der nogen langt tilbage hen, som har haft en affære med en indisk kvinde, altså en engelsk mand, og så er de efterkommet det. De mennesker i dag, altså indiske mennesker, når du kigger på dem,
altså, du kan se, de er, eller de ligner en, man kan sige, hver anden almen inder, yeah. men de er stadig så stolte over, at de har noget engelsk i sig, altså de føler sig helt sådan der forbundet til England, og virkelig elsker England. Mm. Og sådan lidt, selvom hvad England har gjort det. Noget, der undrer mig faktisk ved inderne. Det er jo det der natives der, I godt husker det der. Mm. Ja, ja. Noget, der undrer mig ved inderne faktisk, at de faktisk, de støtter faktisk Israel, hvilket sådan, ikke, altså, jeg synes det er underligt, fordi at inderne, de var jo overtaget af britterne. Mm. Og britterne, det var dem, der gjorde Israel til et land, ikke? Yeah. Så det undrer mig bare, at Indien er med et britiske beslutning. Oh, det... Men jeg tror, det har noget at gøre med, at inderne, der er rigtig meget racisme i Indien. Men det er sjovt, de siger. Men undrer jeg heller ikke, hvorfor Mette Frederiksen er med Israel. Og faktisk noget rigtig sjovt, før du siger noget, Jokke. Mette Frederiksen, bro, ikke? Jeg har hørt, jeg har ikke helt set det. Først var hun på Israels side. Lige pludselig fik hun hate, så lige pludselig sender hun penge eller et eller andet til Palæstina. Hva? Der var et eller andet med det, bro. Hva? Jeg kan ikke huske det. Jeg så det. Ej, jeg har hørt noget om det, bro. Syg. Jeg ved ikke, måske... Jeg tjekker lige hendes profil imens. Måske jeg bare vågnet op for en drøm, men jeg har hørt, at hun lige pludselig har skiftet side, bro. Men altså, for eksempel det, I siger med blandt andet Mette Frederiksen, Danmark, og så også derefter, hvad hedder det, Indien, der holder med... Også med Israel. Mm. Altså, jeg tror, det er meget af det. Ja, ja, ja. Se, er det ikke, der er den danske regering har netop besluttet at give 50 millioner kroner i humanitær støtte til palæstinenserne i Gaza og på Vestbredden. Altså, Westbank. Hvad, vi kunne gå lige ind på Instagram igen, og så læs, hvad hun skrev til det der med Israel, og det var synd for dem og sådan noget. Bro, det kan du ikke, jo. Hun er two-faced, jo. Har hun slettet posten? Hun har sikkert slettet. Det er der, hvor IceKid og alle dem kommenterede. Det er det, der postet. Nej, det er en af dem i hvert fald. Jeg tror, hun har slettet den. Bro, jeg tror, hun har slettet den. Bro, hun blev svæv? Ja, det kan jeg da godt forstå. Hun blev ødelagt, bro. Wow. Nej, hun skrev, at Israel i dag vågnede til et brutalt angreb fra Hamas. Ja, allerede det, nu det, flere det opslag, døde, det og endnu flere er såret. Det er endnu en meningsløst angreb på Israel. Vi fordømmer angrebet, og Danmark står bag Israel. Mine tanker går til ofrene, deres pårørende og hele det israelske. Hvordan kan du skrive sådan noget, og så efter så sidder du og siger, at vi har sendt penge til Palæstina? Hvad er det for noget, bro? Som statsminister, bro. Men jeg tror, det kommer... Det lige præcis den der reaktion, jeg tror også kommer på baggrund af det, hun sagde til TV2. Jeg ved ikke, om jeg har set det interview. Hvad sagde hun? Kom med det. Hun stod og snakkede om, hvordan Hamas har angrebet Israel. Var det der, hvor hun sådan der vildeligt hundede hende, der var journalisten? Lige præcis. Ja. Lige præcis. Så de... Åh, vent. De snakker om, hvordan at... Altså, det her spørgsmål går ud... Eller, Mette Frederiksen snakker om, hvordan at hendes tanker går til de israelske ofre, børnene og jeg ved ikke hvad, og at vi skal stå bag Israel. Ja. Så spørger journalisten, jamen okay Mette Frederiksen, nu hvor de her ting er sket i Israel, så er der også nogle palæstinenske ofre, blandt andet... Var det ikke der, hvor hun sagde, hun skulle på toilettet? Nej. Nå, det er noget helt vildt. Bare fortsæt. Så spørger journalisten ligesom, altså... Hvad med de palæstinenske ofre og børn, som altså har mistet livet? Hvad med dem? Mm. Så begynder hun at svine journalisten til for at stille spørgsmålet, og så synes hun, at det er yderst besynderligt, at en dansk journalist stiller sådan et spørgsmål, når det er... Det var et eller andet med ham. Altså, hun snakker fuldstændig udenom. Hun nævnte slet ikke de her palæstinenske ofre. Hun sagde, at i krig vil der være ofre, men hun støtter ikke Hamas, fordi Hamas er en terrororganisation. Okay. Det var hendes svar. Men det er meget det der med at snakke udenom. Ja. Har I set Piers Morgan? Nej, Piers Morgan. Piers Morgan han har inviteret alle mulige, du ved, talspersoner for Palæstina. Og Piers Morgan taler for Israel. Mm. Hvilket undrer mig, fordi jeg føler altid, at Piers Morgan har været sådan against agenda. Sådan, yeah. Jeg føler altid, han har været sådan der. Men han inviterede sådan noget Mohammed Hijab ind. Han inviterede, hvad hedder han nu, ham der Ben Shapiro ind. Ham der, han er jo direkte racist. Ben Shapiro er direkte racist. Det er jo racistisk, det han siger. Han er en fremtidig amerikansk præsident. Det er han, 100%. What? Ben Shapiro, det er ham der fra... Han er del af det republikanske parti i USA. Er det ikke bare ham der... Ben Shapiro? Det er ham der med den lidt mærkelige stemme snakker sådan. Ja. Er han en del af det republikanske? Ja, han er del af... Sygt. Hvis han ikke er det længere, så har han i hvert fald han er det. Han er jøde i hvert fald, ikke? Ja. Og han hader palæstinenser. Du kan bare se det på den måde, han udtrykker sig på Twitter eller X og alle de der ting. Piers Morgan har inviteret dem alle sammen op. Og hver gang de stiller ham et spørgsmål omkring, og spørger ham, om han kan fordømme angrebene på palæstinenserne, så snakker han bare udenom. Han snakker udenom hver gang. Ja. Hvordan kan du snakke udenom? Jamen, bro, det siger jo nok jo. Fordi jeg tror, han tager den strategi, okay, hellere lad være med at snakke om det, og så ødelægge mit navn endnu mere, og bare snakke udenom, så folk ved, at jeg ikke giver en fløjtende fis omkring palæstinenserne, forstår du? Yeah. Jeg tror, ja, det er nok det, bro. Jeg tror bare, der er også mange af det, der leder til, man kan sige, forskellige samarbejder. Mm. For eksempel,
der er jo nok en grund til, at Danmark står bag Israel. Det er fordi, en af deres store samarbejdspartnere, især i international politik, det er USA. Mm. Det er jo, basically hele Vesten er jo sådan. Altså, de europæiske lande samarbejder jo meget flittigt med USA, og det er gjort siden netop 1945, efter 2. verdenskrig. Mm. Altså, da USA kom med den der Marshall-plan. Shit, der er en, der er fuldt med i historietid. Ja, ja, men der, har I hørt om det der med Hamas-angrebene? Har du mere at sige til det? Hvad? Har du mere at sige til det der? Nå, det andet. Det var bare, hvordan, altså, at, hvad kan man sige, det var mere til det, BK sagde, for jeg blev ikke færdig i forhold til, hvorfor Indien står bag Israel. Indien står bag Israel, fordi de føler forpligtet sig til at samarbejde med britterne, og britterne føler sig forpligtet til at samarbejde med amerikanerne, og amerikanerne står direkte bag Israel. Hvilket derfor, fordi USA står bag Israel, så står de største, hvad kan man sige, eller de verdens mest magtfulde lande, står også automatisk bag Israel. Men det er Rusland eller Kina, vi snakker om, ikke? Så det handler meget om, hvor der hvor USA sætter sit fodfæste, så følger den resterende verden efter, især i Europa. Så basically slikker folk slikker røv på USA. Yeah. Basically, han sad forrest i historietimen. Bro, hvad fik du i historie, ærlig? Historie fik 4. Og jeg fik mere end dig end det. Jeg tror, jeg fik sådan 7-10 igennem det hele. Det, der ødelagde historie for mig, det der, når de begyndte at snakke om Ægypterne og vikingetiden. Og sådan noget. Hva? Det er det sjove jo. Nej, bro, det er pissekedeligt. Hvad vil du snakke om? 2. verdenskrig, det har de snakket om 100 gange. Det er derfor, jeg ved så meget. Jeg har fulgt med hver gang. Jeg synes, nyere historie, det er meget mere interessant at følge med i, end alt det der for 100 år siden. Og ja, men det er jo det, vi ikke ved så meget om jo. Det er ja, men og, hvad ved vi? Du kan bedre tage stilling til, hvad der sker nu, end hvad der er sket før din mor og far overhovedet var født. Forstår ja, men alle de der film, de laver og sådan noget, alle de der, this is Sparta, det er jo historie jo. Det er det der, forstår du, men det er hyggeligt, men det er det der fedt, men. Det der, du hører, hvordan Egypten er bygget pyramiden. Selvfølgelig ved man ikke det, men du ved sådan nogle ting der, det synes jeg er interessant. Ja, bro, det... Jeg blev helt det der nørdet, ja. Det kommer an på, altså historiet var fint nok, men bro, jeg har lige et spørgsmål til jer. Ja. Hvorfor tror I inderligt, hvis I kommer fra jeres baghoved af, hvorfor tror I folk støtter Palæstina? Nej, hvad hedder det, Israel i stedet for Palæstina? Ja. Altså, hvorfor tror I det? Jeg tror, grunden til, at Vesten støtter Israel er, fordi så har de en fod i Mellemøsten. Mellemøsten, okay. Ja, og det er jo rigtigt, altså, vi har set det gang på gang, du over til Irak, du occupier alle de der lande i Mellemøsten, og nu har du et land i Mellemøsten. Det er jo gratis for dem jo. Ja. Så hvis de har en allieret i Mellemøsten, det er luksus for dem. Ja. Det er det, der er ved det. Det er det, jeg tror. Mm. Det er rent territorie. Mm. Altså, hvis du kigger på den front. Ja. Men jeg tror også bare, at hvis du tager generalbefolkningen, jeg tror, at grunden til, at de står bag det er jo fordi, at for eksempel i Vesten, eller nu kan jeg tage Danmark i hvert fald i betragtning, vi er jo meget autoritetstro. Mm. Altså, vi tror meget på det, medierne fortæller os, og det, autoriteterne fortæller os. Mm. Så for eksempel, hvis statsministeren nu går ud og siger, at vi skal forvente et rumvæsenangreb, der er ingen, der vil ligesom tænke, er der virkelig rumvæsenangreb? Undersøg selv. De tror bare på det. De fleste vil bare sige, pak taskerne, lad os finde kan bunker. Kan I huske lockdown, der Mette Frederiksen sagde, ja, men vi skal i lockdown. Hvor de der butikker, jeg har aldrig set Netto så proppet. Folk var oven på hinanden for toiletpapir. Det er det. Så altså, det er ikke en kritik mod, hvad kan man sige, den danske befolkning, fordi at som regel så er, hvad kan man sige, vores autoriteter til at tro på. Og sådan, altså, det er ikke nogen, vi ligesom sætter spørgsmålstegn ved. Mm. Nogle situationer gør vi, men altså, basically så, det medierne fortæller os, det er jo, altså hvis vi tager det sådan fra flere årrækker siden, det er jo det med Israel og Palæstina, det er jo en konflikt, der blev gentagende gange kommet op. Ja. Og det er altid det kommer lige op, og så daler det, og så kommer det op igen. Ja. Fordi senest var det for et par år siden, hvor det også igen var konflikt mellem dem. Og typisk så har det været et, man kan sige, mere for Israel og mod Palæstina. Det har været det narrativ, der kørt mest igennem, især i, hvad kan man sige, de store medier, eller hvad kan man sige, blandt medierne, til forskel for nu. Og det er det, der har gjort, at hvad kan man sige, folk står så meget bag Israel, det er fordi, det er det, medierne primært, hvad kan man sige, prædiker om og snakker om. Det er først nu, hvor at der er rigtig mange, altså folk er virkelig gået op og sådan klager over til medierne, hvorfor snakker ikke for Palæstina sag, hvor det er nu, vi begynder at se, blandt andet, jeg så din story i dag, AK, din og Adnans, den politikken fremlag i forhold til, hvor mange israelske ofre, der har været, kontra de palæstinenske ofre, på baggrund af det der krig. Det kan ikke sammenlignes, kan det? Slet ikke. Nej, ikke. Slet ikke. Det er sådan, de har lagt cirkler op, og så kan du se... Men hvad er det, de prøver at justify? Hvorfor skal I gøre det? Alle ved jo godt, at det er Palæstina, der er blevet mest sådan der basically ødelagt, ikke? Men det er jo fordi, at... Altså for eksempel, jeg har aldrig stået ved Palæstina, hvis jeg ikke havde folk, som jeg kendte fra Palæstina eller palæstinenske rødder, som har fortalt mig alle de her ting. Mm-hmm. Hvis jeg ikke har... Vi kommer jo fra mere, man kan sige, en anden
anden kultur, og en anden opvækst, hvor vi ser en anden opvækst, hvor vi ser mange andre, der vil man sige, har en anden baggrund end ren etnisk dansk, som er vil man sige, med til at danne os som mennesker. Mm. Og det har jo været det, der har gjort, at vi har det verdenssyn, som vi har. Mm. Men for eksempel Morten og Torben på 45, haft de præcis samme mennesker i klasselokalen, hvor det alt sammen hed Lars. Og alt, altså de har ikke haft samme indflydelse, som vi har nu. Du har fat i noget der, bror, mand. Jeg tror også, det er det, der gør et stor forskel. Ja. Men jeg har også et andet spørgsmål, og som, det er ikke fordi, jeg ikke har dykket helt ned i den her Israel-Palæstina. Men ved folk egentlig, hvad der egentlig er sket tilbage i tiden? Fordi jeg føler, at nu om dagen, det er meget trendagtigt. Og Palæstina, så hopper de med, og nogle er på Israel. Mm. Men ved man det? Kender folk baggrundshistorien? Forstår I mig? Fordi jeg føler bare nu om dagen, små børn siger bare Palæstina, og forstår okay. Men kender de, hvad der er sket? Jeg tror, jeg skal tilbage på det, men for 1.000 år siden, eller dengang, at israelitterne var i Israel, så var det noget med, at og ret os, hvis vi er forkert. Hvis jeg ikke husker forkert, der var en magt, jeg tror, det var Romeriet, som kom ind og overtog området. Okay. Og på en eller anden måde, jeg kan ikke huske præcis, hvordan det var, men det spredte jøderne rundt i verden. Mm. Spredte op i Europa og begyndte at gå mere mod Vesten. Okay. Og det gjorde så, at jøderne så derfra er så at rykke ud. Selvfølgelig er det ikke alle jøder. Der var stadig jøder, mens palæstinenserne var der. Ja. Men vi snakker om de jøder, som der så er kommet tilbage. Ikke? Okay. Den der family lineage, der er kommet tilbage. Ikke? Mm. Okay. Jeg ved ikke, om det giver mening lige nu, men så i alle de år, så har det så været Palæstina. Der kaldte romerne landet for Palæstina, okay. Hvis jeg husker forkert. Mm. Hvis jeg husker forkert, ret mig i kommentarerne, okay? Og helt op til 1900-tallet. Ja, 1900-tallet. var det bare ikke at sige det. Men ja, der var der 1. verdenskrig og 2. verdenskrig. Ja. Og det har så forårsaget, at israelerne, eller jøderne, så vendte tilbage til landet Israel, som de så fik lovet af den britiske government. Det er det, som jeg forstår det, som jeg har læst på. Og hvis jeg er forkert på den, så husk at rette mig. Ret os, vi er åben for nyt knowledge. Vi er ikke specialister. Mm. Men det er sådan, jeg forstår. På ingen måde. Har I noget tilføje til det? Altså, nej, bare kom, okay. Ja, altså, nu ved jeg ikke, altså, det med helt tilbage, det har jeg ikke så meget styr på. Men sådan som jeg forstod det, da 2. verdenskrig, da 2. verdenskrig sluttede, så var der jo mange jøder, der forfulgte, men der var også mange jøder, der var blevet samlet, netop på grund af, at Hitler gjorde, som han gjorde, altså forfulgte jøderne, ikke? Mm. Men sådan som jeg forstod det, så var, at det var Palæstina, der tog imod jøderne med åbne arme, og gav dem en del af landet, men så efterfølgende, så, man kan sige, så gik de imod dem. Ja, men jeg tror bare, at så begyndte der at ske konflikt mellem de så to. Skete der mere og mere konflikt i form af, jeg tror, at man kan sige, israelitterne, kan vi kalde dem nu hvor de så er endelig palæstinere, så har fået landet. Altså, de havde først en del af landet, og så fik de så mere og mere, hvor det så til sidst, de begyndte så at overtage hele landet. Ja. Og så blev det så kendt som staten Israel. Ja. Det er der, hvor man siger, at Israel er the occupier. Ja, okay. Ja. Ja, okay. Og så nu står man i en situation, hvor the West Bank står en rigtig dårlig situation, og så basically, I siger, at i Palæstina var der først. For jeg har hørt det er nemlig derfor, jeg spørger, fordi jeg har hørt andre ting. Jeg har hørt, at Israel var der først på. Ja, jeg siger det ikke. Altså, forstår mig ret. Altså, jeg siger ikke, jøder, Israel var der først. De jøder, der er der nu, ja. I bund og grund, så har de ikke nogen grund. Altså, de har ikke nogen grund til at være der. Mm. De lever deres liv der skete alt det, der skete i 2. verdenskrig og sådan noget der. Men det er jo ikke palæstinensernes skyld. Slet ikke. Det har intet at gøre med palæstinenserne. Mm. Hvis man går helt ned og kigger på, hvem der har ret til det, og dem, der har været der mest de seneste år, så er det selvfølgelig palæstinenserne. Mm. Det er dem, der har mest ret til det. Altså, det er deres land, det er dem, der har... Ja, altså, der er jeg enig med AK. Altså, jeg vil sige, det kan godt være, israelitterne havde landet for flere tusinde år siden. Altså, der kan du så begynde at snakke om alle mulige landegrænser. Og alle mulige lande. Altså, Danmark var jo meget større før, end det er nu. Skal Danmark lige pludselig begynde at
altså tage krav på, at en del af Sverige, det er vores, og den her del af Norge, ja, det er vores, fordi det havde vi jo i, under vikingetiden. Mm. Jeg kan ikke huske præcis, hvad det var, men jeg tror også, der var noget med, at britterne, det var dem, der, da de så var i Mellemøsten, også det er britterne igen, ja, så det er altid britterne på. De er så store problemer. Ja, så tegnede de, landgrænser, og det var også et rigtig stort problem. Fordi så vidste man ikke præcis, hvad det bro, var. Kan, ikke for at skifte dem, kan britterne ikke bare holde sig til sig selv, bro? De kommer siger, bare og ødelægger alt, man. Jeg siger til dig, fra 1500-tallet til 1700-tallet, britterne er eget verden. Basically, man. Basically. Og slave og alt det der med, hvad var det mere, Indien og sådan noget. Ja, lige præcis. Er det ikke det der spil Risk også, det der, hvor man skal overtage alle mulige steder i verden? England vandt det spil, bro, man. Ja, det er det, de gode til. Altså, ja, der er så mange lande, der har deres eget sprog, men de også har engelsk som en af deres offentlige sprog på grund af England. Lige præcis. Noget jeg også opdagede her forleden var, at der er en hel verden, som der ikke anser engelsk som, du ved, det primære sprog. Primære sprog, du ved, hvordan vi anser engelsk som det primære sprog i verden, ikke? De ser den spanske verden. Ja, spanske, ja, lige præcis. De anser ikke den engelske verden som, du ved, eller det engelske sprog som det der. De er ligeglade. De behøver ikke at snakke engelsk, fordi der er så mange spansktalende. Og også med Frankrig, ja. Fordi når du tager i Frankrig, bro, de kan ikke en skid engelsk dernede, bro. Ja, det er fordi, er det arrogante. Arrogante, ja. Men det er tyskerne også. Tyskerne, franskmænd og spanskerne, de er alle tre, har den der, hvad kan man sige, de gider ikke at, de vil ikke lære engelsk, fordi de siger, jamen, vi... altså, hvorfor lærer jeg ikke vores sprog frem for engelsk? Jeg tror, spansktalende er, fordi de faktisk ikke har brug for det. Ja, i princippet har de ikke, men stadigvæk, ligesom når jeg tager til Spanien... Nej, men tænk over det. Har du brug for at lære spansk? Hvis jeg vil have en latiner som... Nej. Har du brug for at lære spansk lige nu? Hvis jeg spørger dig nu. Det er ikke livsnødvendigt. Nej, præcis. Det er sådan, de har det med engelsk. Ja, det er, altså, kan du se? Jamen, det er samme med fransk, men jeg var i lufthavn i Frankrig. Jeg spørger ham, excuse me, han siger, oui. Så hvad for noget oui, man? Kan du snakke engelsk? Men franskmændene, det er afgangsigt, fordi de aktivt kan godt finde, de kan godt finde ud af at snakke engelsk. Men de gider ikke at snakke engelsk, fordi de føler, at deres sprog er bedre. Det er sådan, ja, de er. Ja, okay. Det tror jeg. Hvis du er franskmand, ret mig. Jeg retter sprog, vi snakker bare for... Men jeg voksede op, med franskmænd, så du ved... Ja, der er noget de, at snakke, så. De fortalte mig, det var sådan. Altså, for eksempel, også den arabiske verden, de er også ligeglade med engelsk. Ja. Det er måske ikke så meget længere. Hvad mener du? Altså, efter krigen i Irak og... Nej, men altså, det er ikke, fordi det er sådan der... Bro, de kan ikke finde engelsk. De kan ikke finde engelsk. Ja, okay, det var også bare være. Måske længere det bare ikke i deres kaliber, bro. Jamen, jeg tror også bare, at de er ligeglade. Ja. Ligeglade. Også vi sådan der, vi er stolte over, at vi også kan engelsk og sådan noget. Åh, danskerne. Hvor er ikke ligeglade, bro? People don't care, bro. Ja, det er også rigtigt. Det er kun heroppe i Vesten, at folk sådan, det er godt at snakke engelsk og sådan der. Det er noget, de er ligeglade med. Det er faktisk rigtigt nok. Så længe de bare kan lave hand gestures og sådan noget. Ja. Du har fat i noget, for der er sådan en grund til, at vi lærer tysk i skolen jo. Hvad skal jeg bruge tysk til? Men der er mange tysktalende lande jo. Det. Er der ikke 100%? Ja, er der ikke kun én? Nej, men hvorfor skal man lære tysk så? Østrig, præcis. Østrig taler også tysk. Ja. Polen, er det tysk? Nej. Det er bare polsk. Ja, det er polsk, rigtigt. Fuck mig. men fransk, det er jo, der er Canada, der er Marokko. Der er afrikanske lande også. Algeriet, ja, dialekter og sådan noget. Snakker de fransk i Algeriet? Tror, eller okay, det, nu bliver bange. De fransk. Snakker fransk i Irak. Gør de det? Nej, det gør jeg. Men i hvert fald, for ikke at gå helt på sydspor, så var det jo britterne, jeg sagde, for jeg mener, de har været stor grund til, hvad der er sket i verden, hvorfor hvor tingene er. Så hele problemet er britterne? Britterne. Men jeg har også et andet spørgsmål, ikke? Hvad er formålet med den her krig her? Hvad er formålet? Okay, man kan faktisk ikke, jeg tør ikke engang at kalde det en krig, for nogen mener ikke, det er en krig. Occupization. Ja, occupization, præcis. Der er nogen, der mener besættelse. Præcis. Der er nogen, der mener, at det er en krig, nogen mener, at det er en besættelse. Folk må vælge, hvad de synes, det er. Kært barn har mange navne, Som sagt, jeg tror, at det alt sammen handler om magt, og, og har du Israel eller Palæstina, så har du meget, meget større magt. Det er derfor Iran, for eksempel, nu, jeg har læst en artikel om, at det er Iran, der var... allegedly har sådan der givet våben til Hamas. Ja. Nogle af de droner, de skulle bruge til at lægge strategierne til, hvordan de kom over the fence, eller du ved, grænsen til ind til Israel. Der skulle de jo have... de skulle læse... de skulle finde ud af, hvordan de skulle komme ind i Israel, og hvad de skulle gøre, når de så var ind i Israel. Der brugte de droner, som allegedly er blevet handlet af Iran, ikke? Ja. Så der er også teorier om, at Iran gerne vil have... Palæstina skal være... Eller Israel skal være Palæstina,
Ja, præcis. Så ja. De har den allierede, forstår du, mener? Ja. Så jeg tror, det hele handler om magt, og hvis du har Israel eller Palæstina, så har du en meget større magt. Mm. Du har meget med at sige. Ja. Og men, det er derfor, at man ser alle de der western countries, der støtter Israel. Ja. Men jeg tror også, altså, på den ene side har jeg ikke lyst til at sige det, men jeg tror også, det handler om religion. Fordi Israel, det blev forbundet med jøderne, altså det er jo jødestjerne, der er på fladet. Og basically også kristne, bro. Ja, basically. Men altså, det jo hele handler om Jerusalem, tror jeg. Jeg tror, det er der, man kan sige, den store problematik ligger, eller man kan sige, den store uenighed ligger, det er, fordi Jerusalem er så en vigtig by for både islam, men også for jødedom, også for kristendom. Mm. Så jeg tror også bare, altså, ikke fordi det skal handle om, begynde at handle om religion, men jeg tror også, det har en rolle i forbindelse med Palæstina, har en jo, man kan sige, mere muslimsk identitet, eller islam, som du ved, den førende religion blandt befolkningen, og kontra, så har du Israel, hvor at jødedom er den, man kan sige, mest, er den, hvad kan man sige, tro, der er, træder mest i kraft i befolkningen. Så basically, hvis Mette Frederiksen, hun var muslim, så har hun nok måske støttet Palæstina. Ja, præcis. Ja, ja. Okay, så kan jeg godt, godt se så, det. Så godt det. Ja, altså religion er helt klart en rigtig stor. Ja, man støtter jo hinanden jo. Jeg tror også, altså USA, man kigger jo på de der, hvad er det nu? Der er mange, der siger det der med den der teori om, at USA er styret af jøder jo. Ja, eliten af jøder. Det kommer vi også ind på et tidspunkt, når vi snakker om alt det der. Det tager vi til en anden gang. Men jeg tror, at det handler jo om magt. Det handler om magt. Og Jerusalem er en rigtig stor del i rigtig mange religioner. Altså alle de Abrahamic religions. Lige præcis. Så helt klart, altså religion tror jeg er en rigtig, rigtig vigtig rolle i den her sag. Israel, Palæstina, det er jo en ting, vi kan blive ved med at snakke til i morgen. Men folkens, jeg føler bare, altså selvfølgelig, I vælger de sider, I vil. Står I mig? Støt det, hvad hjertet begærer, ligesom. Men undersøg også lige, hvad der egentlig er sket. For der er mange, der bare siger ting, men I ved ikke engang, hvorfor tingene egentlig sker. Så undersøg, folkens, og så vælg, hvad I vil vælge. Og så har jeg vigtigt at sige for mit vedkommende. Respekter, hvad folk støtter, bro. Du behøver ikke at svine folk til, på grund af, de støtter det og det. Hvis du støtter det, så støt det. Du kan godt sige, hvorfor du støtter det, og hvis der er en anden, der ikke støtter det, kan du forklare, jeg synes ikke, eller bla bla, men du skal ikke svine folk til. Ja, men lad mig støtte noget, bare fordi, at din ven siger, du skal præcis, støtte det. Præcis, det skal ikke være en trend. Støt det, fordi du har læst om det. Præcis. Støt det, fordi du ved, okay, forholdsvis noget om, du ved, om emnet. Altså, det er ikke, fordi vi er specialister eller eksperter. Overhovedet ikke, bro. Men altså, jeg er sikker på, at du har læst lidt om det, du har læst lidt om det, jeg har læst lidt om det, så jeg har gjort mig nogle tanker om, hvad det er, jeg mener, der er det rigtige. Men jeg kan se, at der er rigtig mange, der bare støtter, hvad de vil have. Ja, det altså, hvad end deres venner siger. Ja, præcis, altså, for eksempel i folkeskolen, så var også bare det der, altså, fordi alle mine venner støtter Palæstina, så tænker jeg, okay, jeg støtter også Palæstina. Præcis, men du vidste ikke, hvad der var bag kulisserne. Præcis. Ja. Men så, du ved, så begyndte jeg at stille spørgsmål, sådan, hvad er det, Israel egentlig har gjort? Præcis, så fik jeg så, ligesom, du ved, så sagde mine venner, at der skete både det her og det, det her. Men så begyndte jeg selv at undersøge det. Fordi, educate yourself, Arke. Præcis. Fordi det er ikke, folk skal ikke fortælle dig, hvad du skal tænke. Altså, du skal selv. Du kan høre noget fra begge fronter, og så fra derfra, din egen holdning. Ja, ja. Jeg synes også, folk er, altså, nu ved jeg godt, det her, det er meget personlig sag for nogen, især palæstinenserne. Ja, dem der selv er derfra. Lige præcis. Så jeg kan godt forstå, at folk hurtigt kommer op i det røde felt, men jeg tror også, vi skal huske, at man kan sige, alle har ret til deres holdning. Altså nu personligt, hvis jeg sad ved en, der sagde, at jamen, han var fra Israel, så vil jeg også selv få blodet op i kog ved at diskutere mod ham, men stadig, vi skal huske, at folk har ret til hver deres holdning, så vi skal heller ikke begynde at, man kan sige, svine folk til, eller være efter dem, bare fordi de har så den holdning, de har. Så oplyse dem, belær dem, lær dem om det du ved, som de måske ikke ved. Lige præcis, lige præcis. Ja. Og hvis du kender folk, som du ved, har en, altså hvor end du står i den her sag, hvis du kender nogen, som er, du ved, er mod det, du tænker, eller har mod den holdning, lige præcis, har den holdning imod dig, så educate dem. Ha' en åben dialog, åben diskussion. Det kan være, at begge to lærer noget, og det kan være, enten modparten kommer på din side, eller du kommer på modpartens side. Man ved aldrig. Men man kan snakke om det her for evigt. Men jeg alt i alt, folkens, hvad hedder det? Jeg vil bare sige, bro, don't make war, make tea. Og jeg siger ikke, det er en krig, men I ved, hvad jeg mener. Jeg synes bare, alle sammen skal have det godt lige meget, hvor du får det. Har I set vores, vores hoodie her? Det er under podcast hoodie, bro. Det må I ikke glemme. Okay. Lad os bare sige, det er en lille tease til måske noget
Merch. Merch. Det kan godt det være, det, men det kræver, at I følger med, forstår jeg, mener. Hvem er det, der har den på? Det er vores maskot, den bedøvende blåhval. Skal vi tage hovedet af, så folk kan se? Jeg gemte dem fuldstændig. Okay, dem af jer, der lytter med på Spotify, I kan ikke se det, men vi har en blåhval, der har vores merch på. Yeah, bedøvende blåhval, bror man. Basically. Men overordnet set, bro, vi har snakket om ting, der basically sker i verden lige nu, as we speak. Og jeg føler lige, vi skal runde af med at snakke om vejret en gang. For bror man, hvor er det dårligt. Hallo, jeg snakker om den der storm. Jeg kører min bil. Fortæl mig, hvorfor min bil ryster til højre og venstre. Oh, bro, jeg kørte dig, da vi kørte til Greve i går, ikke? Mens vi var gang med at lytte til Drake's album. Så, bro, den der bil, ikke? Jeg begyndte at, du ved nu, hvordan man kører med en hånd, ikke? Ja, præcis. Jeg begyndte at holde med to hånd. Ja, det er bro. Bro, jeg kørte med den der motorvej mod Greve, ikke? Oh, jeg følte, jeg var værd. Du ved, jeg var i den der, jeg var helt til venstre. Venstre vognbane, ikke? Lige pludselig, jeg var over i tredje vognbane. Jeg tænkte, what the fuck? Åh, oh, mand, glem det der. Da jeg skulle, jeg tog toget om morgenen, ikke? Jeg skulle til Nørrebro. Ja. Så, du ved, så går ud af min lejlighed, eller du ved, så går ud af lejligheden, ned af trapperne, og så ud af min opgang. Så skulle jeg kigge på noget på min telefon, så kigger jeg ned, og det bare blæser bare mig direkte rundt. Du skubber dig bare frem. Ja, så kigger op, så lige pludselig 10 meter længere frem. Jeg tænker, hvad fanden er det, der sker? Ja, bro. Er du gal, mand? Bro, du ved, det er en gal storm, når lygtepæl selv er faldet på, mand. Jeg kan ikke tro det, da jeg så det. Trampoliner flyver, mand. Bro, det er crazy. Og så træer, det har man set. Men lygtepæl, bro. Jeg ved ikke, hvad der sker i Danmark lige nu, men en ting, jeg kan sige, folkens, ikke? I har bare at købe en eller anden vinterjakke, der kan modstå rigtig meget, for vi er i gang. Vi er på vej ind i en hissig vinter, det er helt sikkert, bro. Men hvis I har brug for du ved, noget varme, så... Jamen, så kommer der noget... Hey, bro, download vores merch. Forstår I? Det kommer snart. Det kommer snart. Ja, det kommer snart. Snart. Jeg ved faktisk ikke, hvornår det kommer i forhold til, du ved, hvad vi har aftalt, men... Det skal nok komme. Det skal nok komme, og så kan I holde jer varme den her... Jeg skal hilse at sige, det er rigtig godt stof, bro. You know, men det var første afsnit. Første afsnit. Aller første. Mød om podcast, mød om, med drengene er taget, forstår I? Jeg har jo været først. Woo! Man kan jo sige, at jeg er specialist, forstår jeg, mener. Men folkens, det er alt fra BK, JG og AK. Kan I se vores navne, bro? De to initialer. Tre drenge med initialer. Det er, folk spørger mig sådan altid sådan der. Det var meget kreativt, et navn, I lavede for på, ikke? Er det med vilje, I gjorde det? Sådan? Nej, det er ikke med vilje. Det er slet ikke med vilje. Overhovedet ikke. Der er også mange, der sagde, at jeg har nakket det for dig. Det kan jeg ikke forstå en skid af, bro. Men i hvert fald... Jeg kan godt forstå det. Du kan godt forstå det. Se, nu giver du folk noget. Nu kommer til at se kommentarerne på vores videoer. Men folkens, det var det første afsnit. Ja. Basically, hvad der sker i verden, bro. Det var hygge. Boys. Ja. Tak fordi I lyttede med. Husk at like, subscribe, hvis I er på YouTube. Husk at rate Spotify. Jeg går ind og vurderer os på Spotify, fordi det gør, at vi kommer mere ud til folk. Det, og vores mål er, at hele Danmark skal høre os. Forstår I, hvad jeg mener? Det er det, man. Ja, man. Indtil en anden gang, husk at være bedøvende. Ha' det godt, folkens. Fri Palestine. Nej, dårlig timing. Det var ikke det, jeg mente. Ja, præcis. Yes. Vi ses, folkens. Vi ses. Peace out.